kæft, din fucking bums. Jeg er træt af dig, jeg logisk grim i kluns. Mig jo på et nyt niveau. Ikke kan du komme for wish nu. Og ikke glem lille fra mig job. Blevet tykke alt det mortadeller jo. Du har kæmpe deller bro. Lad nu være med at smøre så tyk på. Vi ramte en 100 mand, og jeg snakker ikke kun om de penge, der står på min konto. Luksusfælden kunne godt være en vinkelchat. Hvad gør jeg, by the way? Jeg har landet mit i gæld, chat. Ej, jeg bliver nødt til lige hurtigt at tjekke. Er det helt galt? Nej! Det mener du ikke. Nej! Bro! Nej! Jeg har landet mit i gæld nu, chat. Velvidende, at jeg bliver nødt til at sælge lejligheden snart. Nej, legit. Oh my... Altså, bro, ærligt ikke. Hvis jeg havde investeret mere i Rockwool og Novo, så havde jeg oprigtigt været gældsfri. Det er legit. Altså, nu tigger jeg. Nu tigger jeg, bro. Det er der, vi er. Det er virkelig der, vi er. Mega gold. Tag mig prank med så, bro. Det er oprigtigt dig, der gør, at jeg har råd til aftensmad i dag. Type beat. Der bliver løs. De kender ikke Jon, de prøver at rap, men de har ikke en tone i livet. Vi er her, hep, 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 hep. Ja. Ny kanal, hurtigt fart, fyldt med frihed.